store leder, havde fået den idé, at vi skulle ryste posen. Vi skulle lave en ny struktur i styrelsen, ikke? Og så gik vi i gang med at lave projektet, ikke? Og vi var enige om, at den her gang skulle det være skarpt. Det skulle ikke være sådan et skrivebordsprojekt, vel, med sådan en projektgruppe, ikke? Og så en referencegruppe, ikke? Og et dødssygt startseminar på Nyborg Strand Hotel, vel? Ja, det skulle være on the edge, ikke? Der skulle være en taskforce, ikke? Der skulle være ambassadører ude i organisationen, ikke? Der skulle være et bootcamp på Nyborg Strand Hotel. Når man laver organisationsændringer, så skal det jo gå op. Et lille trick, hvis I skal have den slags, ikke? Hvis der er tre underdirektører, så skal det have lige mange medarbejdere. Ellers begynder de at skrige. Det er ligesom, når børn får slik. Og så spurgte den Thijs sådan nogle diskussioner, ikke? Altså nogle strategiske diskussioner, ikke? Og det gjorde vi jo også. Dokumentskabelonen, ikke? Eller trivselsmålingen, som vi havde diskuteret sidste gang, ikke? Som jo den der måling, som alle virksomheder sender ud, ikke? Fordi at ledelsen gerne vil vise, at den lytter til medarbejderne, ikke? Ved at piske dem gennem 300 spørgsmål om alle mulige ligegyldige ting, og slet ikke spørge om det, som man godt gider svare på. Hvad synes I om lønnen?